Hej og velkommen til Kennys Garage Værksted. I den video her, der fortsætter vi på Yanmar-motoren, eller ja, vi begynder på den, skal jeg nok nærmere sige, fordi sidst der konkluderede vi bare, at den rent faktisk kunne snurre rundt. Og det var jo et stort skridt i den rigtige retning, som jo er at se, om vi kan få den til at køre. Den kan godt snurre rundt, og jeg har gået og kigget lidt. Jeg sagde jo i sidste video, det der med strøm og sådan noget, det har jeg sagt mere end en gang. Det der med strøm og sådan noget, det ligger sgu ikke sådan lige til højrebenet for mig. Jeg ved kun sådan helt basale ting, som at plus skal til plus og minus skal til minus. Og derfor har jeg også gået og kigget lidt og rodet lidt og sådan noget, inden jeg tændte for kameraet, for jeg havde ikke rigtig noget at sige, hvis ikke jeg vidste, hvad det var, der foregik. Så der, hvor jeg er kommet til nu, det er, at jeg har sat plus fra mit batteri til det store kabel, som går direkte til starteren. Og om på bagsiden, der sidder det her kabel jo, det sidder direkte til en bolt, og jeg har bare sat den til bolten, og det er for at prøve at få en bedre kontakt, en bedre forbindelse. Så har jeg kigget på bag på starteren her. Den begrænsede viden, jeg har om elstart, det er, at jeg ved, at man kan kortslutte sådan en starter. Og det gør man normalt ved, at man sætter strøm, eller man sørger for, at der kan komme strøm imellem de to poler, der sidder her på bagsiden. Bag på starteren her, der sidder to ledninger, en rød og en hvid. Og det kiggede jeg lidt på ledningsnettet og fandt ud af, det gør der sørme sjovt nok også i ledningsnettet her. En rød og en hvid. Så tænkte jeg, det skulle vel ikke være så nemt som at hvis man sætter de to sammen, så aktiverer man starteren. Så det prøvede jeg, og jeg ved ikke, hvor godt I kan se det. Man kan høre det. Den prøver, og hvis man lige drejer den en gang, efter den har sagt klik, så prøver den faktisk på at tørne motoren. Virker det som om, jeg har ikke prøvet med den grønne her, hvad den gør. Hov. Den prøver på noget, så jeg tror måske, at jeg tror faktisk lige, at jeg vil tage starteren af, og så lige prøve at teste den, uden at den har modstand fra motoren, og så se, om den rent faktisk kan, om den faktisk kan snurre. Jeg har også prøvet at med dekompressionen heroppe, at det gjorde ikke nogen forskel. Jeg ved ikke, om det er på grund af en dårlig forbindelse, at starteren den simpelthen ikke får strøm nok, eller om der er noget andet galt, men nogle gange har jeg hørt om, at så skal de også bare have noget motion. Det lader ikke til at være tilfældet her. Så nu er vi i gang med Yanmar-motoren, og vi starter simpelthen med at tage starteren af den, for at se, om vi kan få den til at snurre uden for motoren. Inden vi prøver på alt muligt mærkeligt, kunne også lige lave sådan en farmer-test, fordi jeg har jo en universalnøgle her. Det kan jo være, at jeg ikke ved, eller det gør jeg ikke. Jeg ved ikke, hvad de ledninger gør, der kommer her. Det kan sagtens være, at det slet ikke har noget med noget at gøre. Ja. Det kan også være, at der mangler en eller anden forbindelse eller et eller andet, fordi det kan godt være, at den kun aktiverer Bendixen, men den ikke beder motoren om at tørne. Men det har jeg jo så prøvet før. Jeg har jo før kortsluttet starteren på en havetraktor, og der er det jo bare ved, at man sætter strøm direkte imellem de to poler på bagsiden af starteren. Så skal vi lige prøve det? Lad os lige prøve det, fordi det kan jo være, at den kan snurre. Kontakt. Wow. Der snurrede starteren da. Hvad hvis jeg gør sådan der? Okay, starteren snurrer, men den tager ikke motoren med rundt. Hvad så hvis jeg prøver her igen? Hvad er det, der foregår her? Hvad hvis jeg sætter de to sammen, og så kortslutter den bagpå?
Kan den så tørne motoren? Ja, det kan den. Nå, jamen det er sgu da storartet, mand. Hvordan lyder det? Det lyder da skide godt. Fedt, mand. Så skal jeg lige have fundet ud af, hvad jeg egentlig vil gøre. Fordi jeg skal have lavet et eller andet. Jeg skal have noget brændstof til den nu. Først og fremmest, så var der noget, jeg fik sprunget over sidst. Der sidder et oliefilter, eller sådan en si på sådan en her. Den skal jeg lige have kigget til, og så skal jeg faktisk have fyldt noget olie på. Fordi nu kan motoren snurre, og det skal den ikke gøre ret længe uden olie på. Det går nok det her, det er jeg sikker på, der er ingen skade sket. Men udover det, så skal jeg have fyldt noget olie på. Og jeg skal lige have kigget til den si der, inden jeg begynder på alt muligt med at sætte ledninger sammen og brændstof til og alt muligt. Det oliefilter, som jeg kalder det, det sidder her. Det er den her sorte her. Og det sidder låst fast af en bold. Den tager vi lige ud. Så, nu kommer den vist. Nå, hvad har vi så her? Hvad er det her for noget? Nå, altså den vil ikke tage skade af lige at blive renset engang, og jeg kan godt se, skal lige have tappet det sidste olie af den. Lad mig lige få renset det filter der, så kigger vi lige på det, og så kan jeg lige få tappet olien af bagefter. Man kan få nye af de her, er jeg meget sikker på, men der er vi vist ikke lige nu. Så tror jeg bare lige, den skal pusses med lidt trykluft, og så skal jeg lige have tappet det sidste olie af motoren, inden vi hælder noget nyt på, så der ikke er noget problem i, at vi tørner den. Så, nu kan man faktisk se igennem. Det er jo storartet. Så den får jeg lige sat på igen, og så skal jeg som sagt have tappet de sidste olie af den, inden vi fylder noget nyt på. Jeg sætter bare lige den her i igen. Sådan. Klik. Jeg lod den stå og dryppe af, mens jeg var ude og købe noget olie og en startknap, og det lader til, at det meste det er rendt af nu. Så skal vi bare lige have tørret den her. Der er stadigvæk lidt til, men det er fint nok. I med bundproppen. Sådan. Og ifølge Google-maskinen, så skal en Yanmar L100, den skal have 1030 olie, så det har jeg været ude at købe. Og igen, Google-maskinen siger, at den tager 1,6 liter, så jeg får lige fyldt olie på. Og så skal vi rode lidt med de ledninger og den her startkontakt og sådan noget. Det er ikke sikkert, det er den rigtige måde, jeg gør det på, men I kan ikke stoppe mig, for jeg er her ikke. Haha. Jeg får lige hældt olie på og får rigget et eller andet ledningsapparat til, så vi kan tørne den ved at trykke på knappen. Så er der frisk olie på, så vi er klar til at få tørnet motoren, hvis ellers jeg kan få den til det. Jeg har lige stået igen sådan lidt bag om kameraet, fordi jeg ved ikke, hvad fanden der er op og ned på det her. Så
Så jeg er stadigvæk på det punkt, at hvis jeg korslår de to, så kører Bendixen frem, men startermotoren, den snorer ikke. Men som vi jo så hvis jeg kortslutter motoren bagpå, samtidig med Bendixen, så tørner motoren altså. Så der er... skal lige have strøm fra der. Så min styrestrøm, den virker. Den prøver at få motoren til at tørne, og det er også nogle gange som om, den forsøger en lille bitte smule at tørne motoren. Det siger mig, at der er noget dårlig forbindelse internt i starteren. Så den får jeg lige taget af. Nu siger jeg lige. Den får jeg taget af, og så skal vi have skilt den ad over på bordet, fordi at det kan være, at den kan renses, og det kan være, at den kan reddes. Og det vil jo simpelthen være liv eller død for projektet her, fordi jeg har som sådan ikke tænkt mig at proppe nogle penge i den. Ikke for nuværende i hvert fald. Så hvis starteren den kan reddes, så kører projektet videre. Og hvis ikke, så ved jeg ikke lige, hvad jeg gør. Men ja, jeg skal lige have taget starteren af. Og så har skilt den ad og se, hvad vi har med at gøre. Nå, så har vi starteren her. Og lad os se, om ikke vi kan få skilt den ad, og så se, om vi kan få renset noget indeni, så den forhåbentlig kommer til at virke. Den har jo stået over på mit bord herovre i, ja, jeg tror, jeg har nævnt 2 år, og jeg er ikke sikker på, om det er rigtigt. Og før jeg fik den, der ved jeg ikke, hvor længe den har stået der hvor den stod. Så det kan godt være, at den har fået fugt, og at den derfor bare ikke har den forbindelse indeni, som det er meningen, den skal have. Fordi når jeg kortslutter den røde og den hvide ledning, så sender jeg styrestrøm til, hvad hedder sådan en her? Solenoiden. Så sender jeg noget styrestrøm til cylinderen her. Jeg ved ikke, hvad den hedder på dansk. Det hedder en solenoid på engelsk. Jeg har ingen idé om, hvad den hedder på dansk. Så kaster den Bendixen frem, som er, tandhjulet. Så bliver det sendt frem. Men så når den gør det, når den bliver kastet frem, så er det meningen, at starteren den skal begynde at snurre. Og det gør den kun, hvis den får den rigtige kontakt. Det virker som om, den prøver på at snurre motoren rundt. Men det er som om, den ikke får det power, den skal have. Så mit håb, det er, at jeg kan rense den indeni. Der sidder nok nogle kul, som skal køre på sådan nogle kobberbaner, og de skal være rene. Ellers så fungerer det ikke. Jeg kan lige prøve at se, om jeg kan få skilt det her ad. Og se, hvad vi har indeni. Nej. Det var en dårlig lyd. Det var kullene, der smuttede. Men det var nok ikke til at undgå alligevel, så... Det er også sådan en ting, jeg lige skal se, det er, hvordan de egentlig ser ud, de kul. Kan jeg ikke... Sådan der. De er da sådan set meget pæne. Det bliver noget skidt at skulle have dem på igen. Nå, pyt med det. De er egentlig meget pæne, sådan lige ved første øjekast. Nu er jeg kommet her til, jeg kan lige så godt få taget den her af. Hvad har vi her?
kan jeg tage denne her ud, uden at... Jeg kan også bare lade den blive. Den der, den vil jeg gerne lige have renset. Så den får lige med lidt sandpapir. Udover det, så ser det da meget pænt ud, synes jeg. Jeg kan ikke se... Jeg kan ikke se nogen dårlige viklinger. Jeg prøver at få renset den krans der. Og så skal jeg have sat de der kul, kul på igen. Det bliver rigtig sjovt. Så det var sådan cirka det, jeg ville med det. Jeg får lige pustet den her af indeni, og så tror jeg også lige, jeg giver den lidt med sandpapiret derinde på magneterne. Så har jeg i hvert fald gjort det. Så har den også lige fået bare lige lidt. Skal vi have den på igen? Au, sgu da! Ja, der. Så er det så de der forbistrede kul der, jeg skal have ned omkring den her. Jeg har set et trick på et tidspunkt. Jeg kan ikke huske det. Nå, ja, jeg får den jo ikke samlet, hvis jeg ikke prøver et eller andet. Så nu har jeg lige prøvet at sætte en strips om hver af de kul der, og jeg kan faktisk også, jeg kan sådan få den krave, de skal køre omkring, den kan jeg få trukket derud. Og så kan jeg måske... Ja, det tror jeg faktisk godt kan lade sig gøre det her. Det tror jeg. Fordi nu er kullene, de er faktisk inde over kraven der, så skal jeg bare have klippet. De strips igen. Så skal jeg bare have klippet dem uden at ødelægge noget. Der var en. Der var to. Skal den bare blive, hvor den er. Det var 3. Og... det var 4. Var den der så? Kom så. Der var den. Den var der. Så skal jeg bare lige have boltene her i, og så skal jeg lige have rettet den der gummimanchet bagefter. Kører den så i? Ja. Så burde det være holdt sammen nu. Det var ikke så godt. Så fik jeg svuppet den manchet på plads igen. Så nu vil jeg prøve at spænde den sammen, og så skal vi se, om den virker. Om det bare var det, der skulle til. Og hvis ikke det virker, jamen så tror jeg bare, at jeg får koblet den der startknap op, så bendiksen den bliver skudt frem, og så må jeg bare kortslutte den på bagsiden, når jeg skal have den startet. Altså det, der bliver ikke proppet nogen penge i den i hvert fald, sådan lige nu og her. Der skal være et behov for det, i hvert fald, før jeg gør det. Så skulle den der sidde her på.
Havde den der skive på? Det tror jeg, den havde. Så. Den. Så skal vi have den afprøvet. Og vi håber godt nok, at den virker. Ikke? Ja, det gør vi. Nå, så skal vi lige have afprøvet det her, om det virker. Stel på kroppen af starteren, det burde virke. Og hvis så giver den direkte 12 volt på den pol der, så burde starteren, den burde køre. Det gør den. Og den kaster også Bendixen en lille smule frem. Det tror jeg ikke er helt meningen, men det her, det er bare strøm direkte til motoren. Og det virker. Hvis så jeg giver den strøm på den der, det er styrestrømmen, så burde, tror jeg nok, så burde den kaste Bendixen frem og snurre starteren, så frem der er kontakt. Ja, men altså, det er der. Den snurrer ikke så hurtigt, men jeg tror, det er fordi, jeg sender kun 12 volt igennem den der terminal. Når den får 12 volt direkte, så tror jeg faktisk, den er der. Lad os se at få den samlet igen og få det afprøvet. Så den kabler på og startknap på igen, tror jeg. Klik. Sådan. Og jeg har sat styrestrømmen til. Styrestrømmen, det bliver jeg ved med at kalde den. Nå, så vil jeg lige slutte min startknap til den røde og den hvide ledning, som jo var dem, der startede det hele. Så har jeg fået sluttet min startknap til igen, og den prøver sådan lidt, men den er der ikke helt. Jeg ved ikke, om noget drift vil ændre det, men i hvert fald så fungerer det på det plan, at hvis jeg holder startknappen inde og sætter min svensknolde på de 2 poler på bagsiden af starteren, så tørner motoren. Så det er her, vi er nu. Det vil være det, jeg arbejder ud fra lige den her omgang. Fordi det var det, jeg kunne finde ud af. Ja, jeg tog lige starteren af igen, og det er fordi, at jeg er jo ham den nye. Så jeg havde lige overset, hvordan sådan en starter den faktisk virker. Og jeg har jo renset hernede, hvor kullene kører og sådan noget der, og det er også fint nok. Så kan motordelen køre, når den får besked på det. Og det får den ikke besked på. Eller det er jeg i hvert fald overbevist om. Og det gør den ikke, fordi at der er lige en ting mere, jeg kan prøve at rense. Og det vil jeg lige gøre. Og det er oppe i... kom nu, hvordan udtaler man det? Solenoiden hedder den. Det hedder den på engelsk, og når jeg snakker med ChatGPT, så kalder den det også for en solenoid. Det fungerer sådan, at det store pluskabel fra batteriet, det kommer ind her, og den får stel ved at sidde på motorblokken. De 12 volt, der kommer fra den kraftige ledning, de skal have at vide, at de skal fortsætte ned igennem den gule ledning her. Og det får de ikke at vide. Den fungerer jo sådan, at når det er der den lille røde ledning sidder til,
som er en af dem, jeg kortslutter, når jeg trykker på min startknap. Den sender så 12 volt styrestrøm ind til en magnet, der sidder herinde, som for det første trækker tandhjulet frem, så det går i indgreb. Og når den gør det, så skubber den en kontaktflade over, så de to de bliver kortsluttet. Og hvis ikke det er rent, og der ikke bliver lavet den kontakt, der skal laves, hvilket der tydeligvis ikke gør, så drejer starteren ikke rundt. Eller ikke særlig godt i hvert fald. Den prøver, men det er fordi, den ikke får besked på at prøve hårdt nok. Jeg har uden for kameraet, der har jeg haft et multimeter på. Ligger der. Når jeg trykker på startknappen, så er der godt nok 12 volt ind, men den sender kun 2 volt ud. Så jeg vil lige få skilt det her ad, og se om jeg kan få det renset. Se om der er noget at rense. Og så prøver vi igen, og hvis ikke det virker, jamen så bliver det simpelthen bare gjort sådan, at jeg trykker på startknappen og kortslutter den bagpå. Fordi jeg propper ikke nogen penge i det her. Ikke endnu i hvert fald. Jeg skal have et formål til motoren først, før at det er noget, jeg vil gøre. Så nu vil jeg prøve at skille den ad, og det foregår ved at tage de 2 skruer ud. Og så skulle der være noget med noget fjederværk og noget halløj, som man lige skal passe lidt på. Men herinde, der skulle gerne være nogle kontaktflader, som sandsynligvis er beskidte og grimme, ligesom de var nede på selve motordelen. Den sad godt nok til, men den kom der. Øj! Tak skal du have. Det er allerede ved at give slip her, kan jeg se. Det synes jeg virker som meget gode tegn. Men der er noget med en fjeder derinde, så jeg skal lige holde tungen lige i munden. Jeg prøver at holde lidt sammen på det, når jeg tager den sidste skrue her. Og så... Jeg ved ikke, hvor kraftig den fjeder er. Eller om den er knækket, eller noget. Ej, jeg skulle næsten lige have haft taget den der af, var. Øjeblik. Hæng lige på. Lad os se, hvad der kommer frem her. Der er i hvert fald fjederbelastning på, det er helt sikkert. Der var en fjeder. Hvor meget af det her kan komme ud? Skulle man kunne tage enden af? Fordi det der, det giver mig ikke ret meget, synes jeg. Hvad har vi her? Det er bare den, der aktiverer Bendixen. Det er sådan set... det kører fint. Det er ikke det, jeg skal rode med. Jeg vil gerne... Er det her noget, der kan køre frem og tilbage, eller hvad? Skulle man kunne... Skulle man kunne komme derind og rense kontaktfladerne? Det kunne da være fantastisk, hva'? Det her, det sidder jo ikke løst, fordi de der 2 skruer, de går kun hertil. Nå, det var ikke helt sådan her, jeg troede, det ville se ud. Jeg ved ikke, hvad jeg troede. Er det her, der skaber kontakten så? Det kan det godt være. Jeg ved det ikke. Nå, det her det fik jeg faktisk ikke så meget ud af, så det gjorde noget. Jeg har lige undersøgt det lidt, og det jeg har fundet ud af, det er, at så vidt jeg har kunne finde ud af det,
Så den bagkappe her, den er støbt ind i magneten her. Så jeg kan faktisk ikke skille den ad. Så det er faktisk noget, det er ikke så godt. Så jeg kommer ikke ind og får renset noget herinde, lader det til. Lad mig lige tænke lidt, hvad jeg så skal gøre. Det kunne være rart, hvis det her det virkede, som det skulle. Nå, nu skal I se her. Det er ikke så opmuntrende det her, men det er det, jeg er kommet frem til. Jeg har målt, og jeg har testet, og jeg har gjort alt muligt bag om kameraet, fordi der var ikke sådan helt hoved og hale, det jeg gik og foretog mig, så det har jeg ikke filmet. Men det jeg har testet, det er om mit batteri det er stærkt nok. Når jeg prøver at starte, altså trykker på knappen, så falder spændingen på batteriet til 12,3. Og det har en startvolt på 12,5 eller 7. Så batteriet det burde være godt nok. Det burde kunne klare opgaven. Så har jeg prøvet om jeg får strøm op til mine kabler her, og hvis jeg ellers får holdt den rigtigt på, så der var den lige et øjeblik. Jeg kan ikke sådan helt holde den på kablerne stille, så jeg får ikke en korrekt måling, hvis jeg bare står og holder dem. Men batteriet det er på cirka 12,7 volt. Hvis jeg så sætter stel, eller hvis jeg så sætter den sorte ledning fra multimeteret på stel, og den røde på plussen på starteren, så har vi 12,7. Hvis jeg så sætter den på udgangen fra solenoiden og prøver at trykke på startknappen, så får vi under 1 volt. Så solenoiden, den er død. Så det var jo lidt trist. Men vi kan sgu da stadigvæk kortslutte den bagpå, indtil jeg finder ud af, hvad jeg vil gøre, for jeg vil sgu da gerne høre den starte, den her. Så den her video, den slutter her. Er der nogen af jer, der ved, hvor man kan få fat i sådan en, så er jeg meget lydhør. Send en mail, eller skriv en kommentar, eller et eller andet. Fordi det vil være rart at kunne trykke på startknappen, og så tørner den, som den skal. Men indtil da, så gør vi det bare på den grimme måde. Altså, det kan sagtens lade sig gøre. Fordi den lyder ellers sund. Jeg synes, det lyder fornuftigt. Så i næste video, der skal vi kigge på det brændstofsystem der. Og igen, der er sådan noget lidt elektronik, der er ikke sådan helt af min boldgade. Her, der sidder pumpen. Og her, der sidder sådan en elektronisk afbryder, som lukker for brændstoffet, når ikke den ser 12 volt. Det er sådan, jeg har forstået det i hvert fald. Så det er garanteret noget af det, vi starter med at skille ad næste gang. For at finde ud af, om den virker. Og om vi kan få noget brændstof op. Vi kan godt tørne motoren med svensknøglen, så derfor så burde vi godt kunne pumpe brændstof op til indsprøjtningsdysen. Men det er først i næste video. Så jeg håber, I tuner ind i næste uge, hvor der kommer mere om den her Janmar. Jeg overvejer også lidt, om jeg skal lave en lille stand, den kan stå på, fordi hvis først den begynder at køre, så forestiller jeg mig, at den er ret levende. Så det kan godt være, at vi skal have den ned på gulvet, når jeg laver mine startforsøg, og så lige et par planker under. Men det er som sagt først i næste video. Hvis I har set med, så skal I som altid have super mange tak. Se med næste gang, fordi der håber jeg da, at vi kan få den til at sige brum brum og lave noget af det der sorte forbudte røg, der kommer ud af sådan en diesel. Det kunne være rigtig sjovt. Ha' det godt. Vi ses næste uge.